Velkommen til MarketTimer.dk og til en hurtig gennemgang af fem aktier, der har relevans lige her nu, samt til de tre nordiske indeks. Det er selvfølgelig C25, det er det svenske og det er det norske indeks, vi snakker om her. Og så er det Greek Seafood, det er Leroy, det er Salmar, det er Movi og det er Bakkerfrost, som vi lige skal have kigget på, i det, det er relevant heroppe mod nytår. Grunden til, at jeg lige har de tre nordiske indeks med her i dag, det er, fordi det også har relevans, når vi kigger på de signaler, vi får, når vi, når vi kommer ned til, til de her fem aktier. Så lad os lige prøve at kigge på det hele først. Allerførst så har vi det danske C25-indeks, og som jeg sagde forleden dag, så så vi to øh, candlesticks her med meget lange væger for neden. Det vil sige, at køberne kom ind og køb og købte aktier op her, da vi nåede et ret bestemt niveau. Det var her, at jeg i forvejen havde sat sådan et, et rotationsområde her, så det passede egentlig meget godt. Det er ikke altid, det kan ramme så heldigt præcist. Men jeg tegnede de her to pile ind og sagde, både ud på den kanal og til mine abonnenter, sagde, at det her det kunne godt være i hvert fald et midlertidigt vendepunkt, og det blev det så. Vi ved dog ikke, om optrenden er etableret endnu. Der er stadigvæk faldende toppe her, er der er faldende bunde. Så hvem ved? Det kan være, at vi skal direkte opad herfra, det kan være, at vi skal videre ned. Det er der er absolut ingen, der kan, der kan vide noget som helst om. Lige pt. peger retningspilen opad for C25 her, men som sagt, vi er stadigvæk i sådan lidt et omtumlet område. Det samme ser vi for det svenske indeks. Det var ikke helt så tydeligt et, et vending her, men det var også et vending i et stort rotationsområde her. Øh, Rotationsområdet er noget af det, jeg kigger meget på, når jeg også kigger på valutaer. Øh, til dem af der følger mig lidt der. Men igen, vi er skudt op af, men har absolut ikke brudt den nedadgående trend. Så har vi det norske indeks. Og det fortsætter jo opad, og det gør det samme med olien. Øh, Norge er meget øh, korreleret med olien, eller i hvert fald kan vi se oliens bevægelse afsmidt i det norske indeks. Så man kan sige, at Norge her, den er steget på ganske få øh, dage eller par uger, der er den steget nærmest lodret her 6-7%, samtidig med de andre indeks øh, har været sådan lidt mere øh, vævende øh, frem og tilbage. Man kan sige, at de seneste dage er, er Danmark og, og Sverige også steget, men Norge er sådan... De har slet ikke fået samme fald, som Danmark og Sverige havde. Så de fortsætter opad. Det er relevant, når vi skal til at kigge på de aktier, vi skal til at kigge på. Fordi at dem har vi jo på det norske indeks. Vi har Greek Seafood her. Og både den og de andre er jo inden for laks, fisk osv. Og, og, og en af grundene til, at jeg laver videoen her netop i dag, det er efter en snak med Helge Larsen på ProInvestor, at der netop er en tendens, der har Helge snakket om flere år, til at de her øh, lakseaktier og fiskeaktier, de stiger op mod øh, nytår. Og det er selvfølgelig interessant at se, gør de nu også det her? Se, vi har Greek Seafood her, den ligger faktisk i en, i en rigtig fin, måske lidt rodet trend, men den ramte i hvert fald en bund hernede omkring 4,65, og nu er den steget rigtig flot opad. Så det jeg jo gør som regel, det er, at jeg starter lige med at kigge på min farveindikator her. Det er den, vi har lavet til MarketTime og Special Abonnenterne hernede. Jeg har også i flere videoer fortalt, hvordan farverne de bliver udregnet, så i princippet kan man sagtens gøre det selv. Øhm, men den viser kun gul zone. Og det vil sige, at i princippet må jeg ikke købe en aktie som Greek Seafood. Det man dog lige skal gøre sig, øh, eller holde sig for øje, det er jo, at det, det her indeks sammenligner med Øh, OBX, altså det norske indeks. Og som vi lige så, så stiger den jo fuldstændig vanvittigt, og det gør den på grund af olien. Og det betyder, at alt det, der ikke direkte er olierelateret, det nemt går hen og får en gul zone hernede i indikatoren, fordi at vi måske nok stiger, at vi er i en optrend, bare ikke en lige så hurtig optrend som markedet. Og det er meget, meget vigtigt, og det gælder ikke kun min indikator her, det gælder alle indikatorer, at hvis I begynder at plotte indikatorer på jeres tekniske graf, så skal I vide, hvordan de er udregnet. For en gang imellem skal man kunne se gennem fingrene med den, og i et tilfælde som det her, og vi kommer til at se det mere i nogle af de andre aktier der kan det godt være, at man skal overveje at gå ind og sige, ja, jeg køber faktisk en aktie her, selvom den er i gul zone, fordi den kun er i gul zone, fordi der er noget, der løber fuldstændig vanvittigt hurtigt i markedet lige nu. Men derfor kan det her jo sagtens være en god investering. Kigger vi lige på den, så er der et helt klart topområde her. Man kunne også vælge at tegne den fra toppen af den her. Så ligger vi sådan lige op og ned af toppen nu her, og det kan blive spændende at se, om vi bliver afvist der. Men i hvert fald, Greek Seafood, den er begyndt at, at danne en opadgående trend. Personligt vil jeg jo gerne se sådan et noget klart brud heroppe af. Et retracement og, og så noget styrke her. Men nu må vi se, om det er det, vi får at se her. Nu er markedet lige åbnet, og vi kan se, at den begynder at øh, stikke en lille smule opad her. Nu må vi se, hvad dagen bringer. Vi går videre til den næste, og det er Leroy øh, Seafood her. Den var jo i en fantastisk optrend, øh, som, som vi også snakkede om der. Vi er komme først ind i den eller begynder at snakke om den heroppe omkring og så komme ud af den her igen nu er det som om den er ved at have bundet vi kan igen se på dagsgrafen, den falder ned danner en bund, danner en anelse højere bund og så begynder den at skyde opad og nu skal det blive rigtig spændende at se hvad der sker dagen i går der steg den jo flot op med rigtig høj volumen. læg mærke til selvfølgelig at earnings de kommer sådan relativt snart personligt handler jeg aldrig sådan direkte ind i earnings men det her, det kunne godt være langt nok fra til, at, at, jeg kunne tage en position. Det her er dog ikke et helt godt nok op til, at jeg vil ønske at gå ind i, i Leroy. Den har haft optræden meget klart brud, og så kan vi ikke se sådan for alvor starten af en ny trend. Der skal vi nok over på dagsgrafen og se et, et brud af det område her, noget i den stil her så vi ser et, mønster, der, danner sig sådan her. Hvis det sker over de nærmeste uger, så begynder vi at komme ret tæt på earnings, og så kan man overveje, om, om jeg vil gå ind i det. Men Leroy, ikke den, jeg sådan lige umiddelbart allerførst vil hoppe på. Hvis man tjekker fundamentalerne, så har jeg det hele i vores Market Timer Special X-Ray herovre, så kan man altid lige smutte ind, og så se, Øh, hvordan ligger de forskellige price earning, price to sale, evta til EBITDA osv. Osv. Så, videre, øh, så, det er det, er meget nyttigt lille værktøj der. Så har vi Salmar, og Salmar den ligger altså stadigvæk i en ganske fin opadgående trend på ugrafen Man kunne godt argumentere for, at den havde brudt herhen øh, herhenne et sted, men brudet blev aldrig sådan rigtig. Den havde lige en enkelt dag, hvor den sluttede hernede, og så vendte den opad igen. Havde jeg været inde i den, så kunne jeg muligvis godt have fundet på at sælge den her omkring de 580 her hen over sommeren, og så kan man sige, så kunne jeg så komme ind i den igen til en dyrere pris nu, men omvendt så kunne jeg også i den her sideværds lange periode have været inde i noget andet, der løb endnu stærkere. Se her, der ser vi faktisk en aktie, som er lige ved at danne en grøn zone, og du siger måske, er lige ved at danne, hvordan kan det nu være? Den er jo grøn hernede. Ja, men det er jo fordi, den her blev justeret fra dag til dag. I dag har vi torsdag den 21. Og i princippet vil jeg helt se, at ugen slutter med grøn. Altså, så vi slutter fredag aften med grøn, øh, og så kan vi begynde at overveje at købe mandag. Det er en lidt langsommelig proces. Nogle er lidt mere utålmodige, og jeg vil helt klart mene, at Salmar, den ser super flot ud. Stigningen her, den sker på på flotte volume bars her, der er god volumen under. Vi kan se, at indikatorerne peger i den rigtige retning. Den er i grøn, den er i rekreationskanalen. Skal man ind i noget fisk, noget, noget laks osv., så, så kunne Salmar absolut godt være en spændende kandidat. Er man lidt mere til den forsigtige side, så kan man overveje lige at sige, at der er en top her. Lad os lige se, om vi får et retracement ned mod den, inden den fortsætter. Problemet med det er jo selvfølgelig en gang imellem, at en aktie kan stikke af. Personligt er jeg meget imod at handle på det her FOMO, altså fear of missing out. Så er der først en aktie, der stikker af fra mig, så venter jeg altså som regel på et retracement. Det kommer ofte, og en gang imellem går jeg så glip en god optur, og det er bare sådan det må være. Alternativt kan man tage en halv position her af det, man normalt vil gå ind med, og så øh, tage en, en halv mere, hvis den for eksempel øh, falder tilbage, øh, så kan man komme ind lidt billigere, men ellers er man i hvert fald med på noget af turen opad her. Så har vi Movi. Igen en af dem i gul zone, selvom den stiger rigtig kraftigt. Og igen er det fordi, at olien hiver hele det norske marked så hurtigt op, at selv hurtigt voksende øh, aktier her kan have svært ved at følge med. Man kan sige, at Movi, hvis vi kigger på den sådan rent teknisk og lige glemmer, at den ligger i gul zone her, så ligger den igen sådan lige midt i sådan et, et topområde her. Vi kan faktisk trække det helt tilbage her på ugegrafen og sige, at det har været sådan et område omkring de her 230 stykker, hvor folk har solgt ud af Movi. Bundene ligger faktisk også rimelig konstant hernede, så den har bevæget sig i sådan et range mellem de her 210-20 stykker og op i nærheden af en 230 stykker, og der er vi muligvis ved at bryde ud nu her, og igen så køber jeg formentlig ikke på brudet, men venter lige på et retracement, før vi så kan se noget interessant. Og igen er der earnings lige om lidt, så vi passer lige lidt på. Men jeg har er principielt imod at købe sådan lige op i de her topområder, jeg vil gerne lige se et brud eventuelt med et fald tilbage. Den sidste, det er Bakkefrost. <tryk> Bakkefrost øh, ligger stadigvæk i en opregående trend her med regressionskanalen. Øh, den var sådan lige ved at bryde ud, og jeg vil sige, havde jeg været inde i den, så var jeg formentlig blevet sendt ud. Det er igen ulempen ved min strategi. Det er jamen de her gange, hvor at noget det falder nok til lige at komme ned og, og køre sådan konsekvent under 20 SMA hernede, øh, 20 dages glidende gennemsnit, og bryder neden ud af regressionskanalen, jamen så sælger jeg som regel. Nu havde jeg den ikke, så det er altid svært at sige lige, vil jeg har solgt nogle gange, for den lidt snor. Men jeg havde formentlig solgt den her et eller andet sted, og der kommer jeg så først senere ind i bakkefrost. Og det er der en strategi, som min har en ulempe, fordi i markedet, der sådan kører lidt op, lidt ned, lidt op, lidt ned, der bliver jeg øh, trigget ind i en masse øh, købsignaler, så bliver jeg trigget ud med nogle salgsignaler, og så bliver jeg trigget ind, så bliver jeg trigget ud igen. <coughs> der er ingen strategi, der virker perfekt i alle markeder, og lige præcis i sådan et marked, hvor vi ser, at den kører sideværts her øh, en gang øh, siden før sommerferien, jamen der kan jeg godt blive trigget ind og, og ud nogle gange, og det er selvfølgelig derfor, jeg holder mig til min langsigtede farveindikator hernede. Lige PT vil jeg ikke gå ind i bakkefrost ud fra et teknisk synspunkt. Den er simpelthen ikke i en stærk nok trend, men til dem er der sidder og tænker, jeg vil gerne ind i noget fisk, noget laks og så videre, jeg tror det kommer til at bevæge sig op mod nytår, jamen der kan det altså sagtens være, at der er nogle af de her aktier, der, der er gode. Der er ikke nogen af dem, hvor jeg sidder og tænker, det er mit favorit setup i hele verden det her, men der er absolut nogen af dem, man godt kan overveje. Det var alt om laks for i dag, jeg håber det gav lidt inspiration til jeres investering. Det her er jo kun som jeg ser markedet, I skal altid gøre jeres egen research. Pas godt på jer selv og jeres penge derude, vi tales ved igen snart. Hej hej.